Har du nogensinde lagt mærke til, at dine beslutninger ændrer sig alt efter, hvordan du oplever dig selv? Når du for eksempel ser dig selv som selvsikker og kompetent, begynder hjernen at arbejde anderledes. Og det er ikke kun på et bevidst plan, men i den måde, den prioriterer, sorterer og vælger på. Når din indre oplevelse for eksempel er, jeg kan godt det her, falder behovet for konstant vurdering. Og hjernen bruger faktisk mindre energi på at scanne efter fejl, risiko eller afvisning, og mere energi på overblik og beslutning. Selvsikkerhed, det skaber klarhed i dit nervesystem. Det vil sige, at de kredsløb, der er forbundet med tvivl og alarm, de dæmpes. Og de kredsløb, der er forbundet med handlinger, timing og koordinering, de aktiveres. Når du oplever dig selv som kompetent, begynder din hjerne at forvente, at din valg kan bære dig. Og det ændrer, hvordan muligheder registreres, hvad der føles muligt, hvad der føles naturligt. Og du begynder ikke at presse beslutninger igennem. Du begynder at tage dem fra et sted, hvor du regner med dig selv. Og det er der noget vigtigt sker. Hjernen opdaterer sit billede af, hvem du er igennem din oplevelse. Derfor bliver selvsikkerhed ikke noget, du prøver at være. Det bliver en indre reference. Et sted, dine beslutninger udspringer fra.